Velkommen til Uddannelsestrivsel. Når du logger ind med dit Uni-login, lander du på din lærerforside. Det første du skal gøre, det er, at du skal klikke på Opret undersøgelse. Her klikker du på den øverste knap Opret undersøgelse ved hjælp af trinvis opsætning. Og du trykker på den sorte pil til højre. Det første du skal tage stilling til, det er, om du vil aktivere vurdering. Klikker du på aktivere vurdering, så har du mulighed for at lade dine elever vurdere sig selv i forhold til de emner, du sætter op herover, og i forhold til nogle områder, der hører sammen med emnerne. Du har for eksempel tilføjet et emne her, der hedder idræt, og her vil du også kunne tilføje et område. Og du trykker på pilen næste. Her kan du så vælge nogle færdige pakker af undersøgelser, du kan spørge eleverne om. For eksempel tage roller og positioner, og hvis du vil se, hvilke spørgsmål der hører til pakkerne, så kan du åbne dem her og lukke dem igen. Og på den måde kan du altså klikke dig frem til at opsætte din undersøgelse, og heroppe der ser du, at du nu har 17 spørgsmål i alt. Tryk på pilen næste, når du har tilføjet dit indhold. Her, der kan du så oprette dit helt eget spørgsmål. For eksempel, hvem vil du gerne arbejde sammen med i matematik? Og det spørgsmål kan du senere bruge til at få systemet til at udregne nye gruppedannelser eller siddepladser i forhold til faget matematik. Og du kan oprette eget spørgsmål her, hvem vil du gerne arbejde sammen med i dansk, osv. Når du har gjort det, så kan du trykke på pilen næste. Så skal du have tilføjet elever til din undersøgelse, og du kan hente dem fra Unilogin, eller du kan hente dem fra en tidlig undersøgelse, eller tilføje alle eleverne manuelt. Det nemmeste er at hente dem fra Unilogin. Og så klikker du de hold af, eller klasser, som skal være med i undersøgelsen. Klikker på næste. Og nu har den så hentet 26 elever fra Unilogin, og du kan åbne her for at se klasselisten. Og du kan eventuelt slette en elev, hvis der er en elev, der er gået ud. Eller du kan tilføje en elev, hvis der er kommet en ny elev til siden klasselisten blev oprettet ved Unilogin. Så på den måde kan du altså både slette og tilføje elever. Og når klasselisten så er, som den skal være, så klikker du på næste. Og her giver vi så undersøgelsen et navn og trykker på næste. Og nu er du så i stand til at ved at klikke her og hente indgangsnøglerne til eleverne, enten som pdf eller i Word-dokument. Og der printer du så indgangsnøglerne ud og udleverer til eleverne. Og de sætter sig til en computer eller en iPad for at besvare. Nu har du opsat en undersøgelse, og under mine undersøgelser, der ligger den her undersøgelse, jeg lige har oprettet, test 1. Og der klikker du på navnet for at åbne undersøgelsen. Og så kommer du ind på undersøgelsens forside, og her under rapporter og data, som jeg vil gennemgå i en anden video, der kan du se, hvordan du læser en rapport. God fornøjelse med uddannelsestrivsel.